I den her video viser jeg dig, hvordan du opretter en bruger på min konto. Her kan du oprette dig på tre forskellige måder. Du kan vælge at oprette dig med et eksisterende Unilogin eller en Google-konto. Klik på opret bruger ud for den type login, du ønsker at bruge, og indtast dine oplysninger. Du kan også vælge at oprette en bruger med din mailadresse og en ny adgangskode. Det gør du ved at udfylde dine oplysninger og vælge en sikker adgangskode i formularen her. Klik på opret bruger, når du er færdig. Det var det hele. Du har nu oprettet en bruger på min konto og vil modtage en mail, der bekræfter det.